En blå tone kan være det, man bruger i blues-sammenhæng. Så kan man også være blue, altså det vil sige, man kan være trist, ked af det, melankolsk. Men blå tone kan også være de nuancer, der er på himlen en sommerdag. Når jeg skriver musik, så prøver jeg hele tiden at søge nye grænser. Og når jeg så ligesom har historien, så går jeg til Anita, og så præsenterer jeg det for hende. Hun er altid positiv omkring, eller har i hvert fald indtil videre taget meget positivt imod det. Da han spillede sit første nummer for mig, så kunne jeg mærke, at jeg fik nogle indre billeder, der gik i gang. Jeg begyndte at se ting for mig. Og jeg synes, det er meget, man kan faktisk godt sige, at det er meget billedskabende. Jeg tror også, at andre vil opfatte det sådan. Og så spændevidden mellem klaveret og saxofonen og vokalen, at det ligesom er, det er en symbiose, en tekstur, synes jeg er rigtig spændende. Nogle gange bliver det sådan, at Anissa kommer og siger, hey, det er en smuk melodi, den ligger rigtig dårligt, det har vi et nummer med. Men hvor man kan sige, jamen det laver vi så klaveret eller saxofonen, som Nana Pi-mester. Så spiller hun bare temaet i stedet for, og så synger Anita måske de ukurante steder, hvor man normalt vi har sat måske noget arrangement ind, altså orkesterarrangementet. Og den forskel gør det endnu mere spændende, for så får vi ligesom søgt de grænser ud, som i hvert fald trigger mig, og synes, det er spændende at være i det her projekt. Det musik, vi spiller, er på ingen måde konventionelt. Altså, det er svært at sætte en genre på det, og det gør det rigtig spændende, synes jeg også. Fordi nu har jeg prøvet så mange ting. Jeg har spillet rock og blues og soul og jazz, og så synes jeg faktisk, det er rigtig spændende at få lov at spille det her musik, som er så fuldstændig anderledes end noget af det, jeg har spillet før eller sunget før. Og grunden til det her blå tone, jamen, det kom bare til mig som en drøm. Altså en morgen, så vågnede jeg op, og jamen, jeg havde måske været vågen, og så pludselig, hvad skal vi hedde? Vi skal have blå tone.